Hej. Det her det er min optagelse og oplæg af immunforsvarets respons ved en infektion med influenzavirus. I dag vil jeg kort forklare, hvad en influenzavirus består af, hvordan den formerer sig i en værtscelle, og hvordan både det ydre, det uspecifikke og det specifikke immunforsvar svarer igen. Og til sidst så vil jeg også vise, hvordan og hvorfor en ELISA-test er nyttig i en epidemi. Her ser vi opbygningen af influenzavirus. Jeg har valgt at inkludere en til figuren til højre, fordi jeg synes, den viser lidt bedre, hvordan den er opbygget, end den lidt oversimplede figur til venstre. Influenzavirus er en RNA-virus med en lipidmembran uden på en proteinkappe eller en kapsid, og inde i kapsidet ligger der noget viral RNA sammen med nogle forskellige enzymer. I virusmembranen sidder der to vigtige overfladeproteiner. Vi har et H-glykoprotein, og det er det, der står for at binde sig til værtscellens receptor, og N-glykoprotein, som der hjælper med at få viruspartikler ind i cellen, når de er dannet. Ja. Hvordan går man videre? Sådan der. Her ser vi så opformeringen af influenzavirus, og hvordan det trænger ind i en epitelcelle og får cellen til at producere nye viruspartikler, som trænger ud af cellen og angriber andre naboceller. Når en influenzavirus møder en epitelcelle, som er de celler, der ligger de yderste lag af næse- og halsregioner, binder H-proteiner sig, som vi snakkede om før, via kemiske forbindelser til en receptor på epitelcellens membran, og på den måde optages virusens RNA inde i cellen, eller det udgiver sit RNA ind i cellen. Det virale RNA replikerer så i cellekernen, som vi ser i step nummer 1, og der laves også mRNA til via transkription, som cellens ribosomer læser, hvilket syntetiserer virusproteinerne, således at der både laver, som vi kan se i step 3 her, nye de der N og H glykoproteiner, og der laves den her kapsidkappe til det nye virale RNA, og på den måde så med de her glykoproteiner og det nye enkapsulerede RNA bliver der så dannet nye influenzaviruspartikler. Her kan vi så se immunforsvarets bestanddele. Vi har det ydre, det uspecifikke og det specifikke forsvar. Det ydre forsvar, det er ligesom den første barriere mod infektioner, og det er blandt andet sådan noget hud og luftveje, slimhinder og mavesyre. Og det er altså sådan, det tager det værste. Det gør, at virus ikke kan komme direkte ind i kroppen på den måde. Det uspecifikke forsvar, det består blandt andet af makrofager og dendritceller, som fagocyterer, altså de æder viruspartikler, og på den måde præsenterer de så de her virusantigener, som viruspartiklerne har på overfladen af deres egen cellemembran. Dendritcellerne transporterer så til den lymfeknude, som de ligger tættest på, og på den måde så tilkaldes det specifikke immunforsvar, som vi kommer til at snakke om. Ja, og her ser vi så modning af det specifikke immunforsvar. De celler, som der driver det specifikke immunforsvar, kommer alle sammen fra de samme stamceller i knoglemarven, hvor i B-lymfocytterne de modnes færdige, altså de modnes færdige i knoglemarven, mens T-lymfocytterne de modnes færdige til thymus, eller de sendes til thymus og modnes færdige der. Når de aktiveres, kan B-lymfocytterne modnes til plasmaceller, der producerer antistoffer, og til B-hukommelsesceller, mens T-lymfocytterne kan modnes til T-hjælpeceller, T-dræberceller og T-hukommelsesceller. Ja, og her har vi så en oversigt over, eller en figur over immunforsvarets respons ved infektion med en influenzavirus. Det er figuren til højre her. Vi kan så se, hvordan en makrofag den fagocyterer en virus, og på den måde præsenterer den peptidet fra virusen på membranmolekylet MHC2, hvilket er den røde, vi ser i figuren til venstre her. Det viser det så til en T-hjælpecelle, altså hvor det har antigener på sig, og T-hjælpecellen har så et membrankompleks på dens cellemembran, som passer til den gældende makrofag. Og det består af det specifikke T-cellereceptor eller TCR og et CD4-molekyle, som er den gule her, og TCR den blå, vi ser på figuren. T-cellereceptoren, altså TCR's opgave, er at reagere med det præsenterede antigen, mens CD4-molekyler sikrer en forbindelse mellem antigen-repræsenterende celle og T-hjælpecellen.
Når T-hjælpecellen aktiveres, udskiller den cytokiner eller signalstoffer, som vi kan se på figuren til højre her, der blandt andet aktiverer B-lymfocytterne, således at de begynder at dele sig. Det er dog kun de få B-celler, som er i stand til at producere et antistof, som passer præcis på antigener, som begynder at dele sig. Altså, så det er ikke dem, der har et antistof, som ikke passer til antigener, der også begynder at dele sig, når de finder eller bliver påvirket af det her signalstof. B-cellerne stimulerer sig til at dele sig og udvikle sig til blandt andet plasmaceller, som producerer og sekrerer millioner af de her antistoffer mod netop den her virus, og derudover modnes der også hukommelsesceller, som jeg også kommer til at snakke om senere. Derudover har vi også nogle T-dræberceller, som bliver aktiveret af T-hjælpecellerne, og de har et overflademolekyl, som hedder CD8-molekylet, som er det her lille brik, vi ser på figuren til venstre. De kan derefter genkende viruspeptider præsenteret på MHC1 virusmolekyler, som alle kroppens celler faktisk har siddende i deres cellemembran. Og på den måde kan T-dræbercellerne koble sig til alle kropsceller, som er virusinficerede, og på den måde skærliggøre dem. Men det sker selvfølgelig kun, når de er inficeret af den gældende virus og udstiller dem på overfladen med det her MHC1, som er det grønne, vi ser på figuren. De aktiverede dræberceller frigiver så en cellegift, som der også er vist på figuren her, hvilket likviderer den gældende og inficerede viruscelle. Derudover bliver der også sendt signalstoffer til makrofager, vist med det der tretal, som så bliver ligesom promptet til at gå ud og spise flere virusceller, som har antistoffer på sig, og på den måde optage dem og få dem ud af systemet, kan man sige. Ja, og her har vi så en figur over antistofproduktionen efter første og anden eksponering med det samme antigen. Det viser IgM og Ig2, der er to forskellige typer antistoffer. IgM og Ig, det står for immunglobin, og M, det er så bare betegnelsen for det specifikke antistof. Ja, IgM findes på overflademembranen hos ikke færdigmodnede B-celler, altså B-fagocytter, hvor den stritter ud med 10 forskellige fangerarme, således at den kan opfange mange fremmede antigener. Den har en lav affinitet, hvilket vil sige bindingsevne, men den har til gengæld høj aviditet, hvilket vil sige, der er flere bindende interaktioner, altså fordi den har de her 10 fangerarme. De B-celler, hvis IgM opfanger et antigen, når der kommer en virus ind i kroppen, aktiverer sig, og de pågældende celler foretager en celledeling, så der opstår en population af de her B-celler, som producerer og udskiller IgM-antistoffer. Derudover bliver der også modnet nogle B-celler til plasmaceller, og på den måde bliver der foretaget et antistof-switch, hvor de i stedet for IgM producerer store mængder IgG, som har langt større affinitet til det fremmede antigen. Denne udviklingsproces sættes i gang af T-hjælpeceller, som vi også så før med signalstoffer, som stimulerer de gældende B-celler til at dele sig. Ved første eksponering kan vi så se, at vi får en primær antistofrespons, hvor IgM kommer tidligt, men binder sig relativt svagt, hvorefter IgG så overtager og bliver mere og mere dominerende efterhånden. Ved anden eksponering med samme antigen reagerer hukommelses B- og T-celler så langt hurtigere, fordi nu har vi dannet dem til den her virus, og IgG-niveauet stiger så meget stejlt og neutraliserer hurtigt virusen, hvilket så er noget mere effektivt. Og det betyder som regel, at vi bliver mildere syge, altså det bliver ikke lige så slemt en sygdomsforløb. Og det skyldes jo, at hukommelsescellerne nu allerede har det specifikke IgG-antistof til den pågældende sygdom, og vi behøver derfor ikke hele den her proces med IgM-molekylerne, som også skal til at dannes og identificere og skabe de her specifikke IgG-molekyler til det virus, fordi vi har dem allerede. Ja, her har vi så en figur over ELISA-test, som er en måde at teste på, om man har været smittet af for eksempel influenza-virus. Det starter med, at man har en opløsning, hvor man tilsætter noget antigen fra en bestemt virus, en kendt virus, f.eks. en influenza-virus, og så kan man så tilsætte en patients serum, som eventuelt indeholder antistoffer. Fordi de her antistoffer er specifikke til den her virus, vil de så binde sig til de antistoffer, som sætter sig fast i bunden på de her brønde. Og vi kan så bagefter skylle den for at fjerne alle de ting, som ikke er blevet bundet til antigenerne, som sidder fast nede i bunden. Altså de ikke bundne antistoffer, Vi kan så tilsætte noget enzymkoblet sekundært antistof, som sætter sig på de antistoffer, som serumet havde, altså patienten havde,
og vi kan derefter vaske det væk igen, som ikke er blevet bundet til noget. Sidst kan man så tilføje noget substrat, som vi reagerer med det her sekundære antistof, hvilket vil give opblandingen en farve, og på den måde kan man så kvalitativt vurdere, om man har været smittet eller ej. I en epidemi kan det være rigtig værdifuldt, fordi man hurtigt kan kortlægge, hvor mange der har været eksponeret eller smittet, og på den måde kan smittespredningen også følges. Det er samtidig dog vigtigt at huske, at ELISA måler antistoffer, som meget tidligt i forløbet kan testen være en såkaldt falsk negativ. Altså prøven viser negativ, selvom man egentlig er smittet, og det kaldes det blinde vindue, og det er simpelthen fordi, man ikke har haft tid til at danne de gældende antistoffer endnu. Altså de er der ikke i stor nok mængde til, at prøven vil vise positiv, selvom man egentlig er smittet. Det kan også være falsk positivt dog, hvilket skyldes, at der er blodprøver, eller at der i blodprøven findes stoffer fra måske nært beslægtet sygdom, som også fremkalder en reaktion. Men det er dog meget sjældent, det sker. Jo, det var det.